problematisk, hvis det ender der. Ja, jeg hedder Mathias Krysman Sørensen, og jeg er folketingskandidat for Radikale Venstre, har været aktiv i Radikale Venstre og Radikale Ungdom i mange år. Og når jeg ikke er aktiv der, så er jeg 24 år og er lige blevet færdiguddannet økonom og er blevet ansat som fuldmægtig inde i Finansministeriet. Yes, jeg hedder Kasper, jeg er 21 år, lige begyndt på statskundskab på Københavns Universitet. Og så er jeg aktiv i et DSU, Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, hvor jeg sidder i vores hovedbestyrelse og formand for vores uddannelsesudvalg, og har før været ansat i et par år som politisk medarbejder. Jeg hedder Tina Solvej, og jeg er 48 år, og jeg er uddannelse ergo- og fysioterapeut, og så har jeg i mange år været leder inden for ældreområdet, og nu sidder jeg som pleje- og aktivitetschef i Rudersdal Kommune. Ja. Jamen, jeg hedder Frederik Beyer, og jeg er nyuddannet sociolog ude fra RUC, og jeg er pt. Arbejdsløs jobsøgende. Der var jo velfærdsforliget i 2006, som simpelthen gjorde det klart, hvilken udfordring vi står for, simpelthen at demografien har ændret sig, og det samfund, det velfærdssamfund, som vi har bygget op over de sidste mange år, at præmissen for det er ved at ændre sig. Hvis man ser på statistikken, så var 7% af den danske befolkning 65 eller derover for 100 år siden. Og hvis det fortsætter, som det gør nu, så i 2050, der vil 25% af den danske befolkning være 65 år eller derover. Ja, altså jeg er meget enig. Det er jo klart, at der er en masse sådan hele åbenlyse forhindringer eller udfordringer, vi står overfor. Men det er jo også bare interessant at diskutere, fordi der ligger en eller anden sådan helt klar skillevej med, om vi skal fortsætte med det velfærdsniveau, vi har i dag, og derfor skal ud og finde nogle penge, vi ikke rigtig har i fremtiden, som det ser ud nu. Eller vi skal omprioritere og sige, men der er nogle ting, vi ikke vil have i fremtiden, fordi demografien ændrer sig. Så på den måde er det jo meget interessant og meget afgørende sådan i sådan en velfærdsdiskussion også i fremtiden. Altså, jeg har jo beskæftiget mig med den her problematik, eller det her spørgsmål i en del år i mit virke. Og selvfølgelig er vi optaget af demografien i forhold til økonomien og i forhold til antallet af hænder. Altså unge mennesker, har vi hænder nok, når der bliver så mange gamle, som har brug for hjælp. Men jeg synes faktisk også, det er meget mere interessant at diskutere, hvad egentlig velfærd er. Hvad er det for nogle værdier, vi vil have i det her samfund? Velfærd er blevet til en række ydelser, som vi betaler med skattekroner, og som man har ret til. Vi snakker om borgernes retssikkerhed. Men vi snakker ikke om, hvad det egentlig er grundlaget for, hvad det er for et velfærdssamfund, eller hvorfor vi vil have et velfærdssamfund, og hvad velfærd betyder ud over ydelser. Det synes jeg faktisk er en interessant dimension af det her. Jamen, jeg synes, det er interessant, fordi at det er et meget sådan kvalitativt spørgsmål. Eller sådan, altså jeg synes, at det er meget politisk aktuelt, så er det selvfølgelig. Men så synes jeg også, at den tendens, vi har set til måden at håndtere det på inden for dansk politik, har været sådan meget den kvantitative tilgang. Altså vi har ikke set på kvaliteten af den ældrepleje, for eksempel, der er blevet udført. Det er gået meget op i kvoter, og hvordan gør man sådan helt objektivt det her fornuftigt, uden at tænke på, hvilke behov borgerne i virkeligheden har. Så det er et eller andet sted også den samme diskussion omkring velfærd og i forhold til velstand. Ja, man kan sige, at ordet velfærd er også taget som gidsel i den politiske debat. Altså du kan ikke være imod velfærd. Altså hvis du er imod velfærd, så er du imod det danske samfund, som partout er et velfærdssamfund og en velfærdsstat. Men som jeg ser det, så har man gået for langt med politiske øjne med det velfærdsstatsprojekt eller velfærdssamfundsprojekt, man har. Og hvor man måske mere skulle have fokuseret på, at man skal tilbage til nogle af de helt grundlæggende ting, som måske uddannelse og sundhed, som jeg ser som kernevelfærd. Og det kan man så diskutere. Men man skal i hvert fald definere, hvad er det, vi skal tilbyde som samfund, og hvad det ikke, vi skal tilbyde. Man kan sige, at man har jo igennem de sidste mange år markedsgjort sociale ydelser. Og når man markedsgør, bliver man nødt til at pille det ned i, hvad er det så helt konkret, der skal udføres. Og når omsorg og pleje bliver til en ydelse, så forsvinder den sociale dimension af det. Eller det er der i hvert fald risiko for.
og det er svært at sætte kroner og øre på. Så det tænker jeg, det er en del af årsagen til, at den sociale dimension af pleje og omsorg er forsvundet i den her markedsgørelse. Mm. Men hvis man ser på det, vi kalder ældre i dag, så er det jo 60-årige til 100 plus. Og noget af det, som jeg nogle gange kan tænke over, det er da egentlig underligt, at der er så mange rige pensionister, og alligevel så kan man få rabat her og der alle vejen, bare fordi man er 60 år eller 65 år. Jeg kan vide, om vi kunne omfordele det på en måde, sådan så man kunne sige, at dem, der har ressourcerne, de kan betale lige så meget, som de studerende kan, og dem, som så ikke har ressourcerne, de kan få endnu flere ture med HC-kørsel, så de kan opretholde deres sociale liv, selvom de ikke kan bruge offentlig transport for eksempel. Altså kan man omfordele på en måde, fordi når vi snakker om ældre, så er det bare et spænd over 45 år. Altså hvordan skal de unge tage vare på sig selv og de mange ældre? Jamen altså, jeg vil nok sige, hvis man kan sige det lidt skarpt, de ældre skal også tage vare på de ældre. Mm. Det vil sige, at nogle af de ordninger, som vi har haft tidligere, f.eks. efterløn, det må vi også til at revurdere. Efterløn blev lavet tilbage i 70'erne for at få de unge ind på arbejdsmarkedet. Og nu må man så se på en ordning, som måske, der er 150.000 mennesker i dag på efterløn, en ordning, som blev lavet til få tusind, om den ikke har udspillet sin rolle. Og så må man også se på, altså i takt med, at vi bliver ældre og ældre, jamen så må det også være fair nok, at pensionsalderen stiger og stiger. Jeg synes også, den der diskussion om efterløn, altså man skal også passe på med, altså det, jeg siger ikke, det er det du gør, men der er sådan en tendens nogle gange i debatten, at det bliver sådan, så er det der er løsningen, ikke? Hvis man så fjerner efterløn. Man skal jo også bare huske, at mange af dem, der går på efterløn, er altså også dem, der har lagt rigtig, rigtig mange år på arbejdsmarkedet. Der hvor det bliver, synes jeg jo rimeligt, det er jo, når du kan blive færdiguddannet fra universitetet som 30-årig, og så gå på efterløn som 62-årig. Ikke? Mm. Altså så er der et eller andet, der ikke hænger sammen. Og jeg synes, det kunne være interessant, også hvis vi sådan skal være lidt visionære her omkring kaffebordet, ikke? At noget af det, der kunne være interessant, var at kigge på, kunne man i stedet for at lave en efterløn, der var bundet op på et antal år på arbejdsmarkedet. Det siger, men dem, der starter som ufaglærte som 16-17-årige, skal selvfølgelig stadig have mulighed for efterløn, og skal også have det før 65, eller før 68, eller før 70 år, mens dem, der kommer ud langt senere, ikke behøver det. Men altså, vi har nogle kæmpe problemer. Vi har nogen, vi sender på pension reelt set i dag, når de er 60. Og det synes jeg er et stort problem, at vi allerede nu sidder og snakker om, altså hvordan skal de unge tage vare på sig selv og de mange ældre. Altså så har vi jo allerede anerkendt, at checken eller regningen ligger i børneværelset. Og det synes jeg faktisk ikke er fair og solidarisk over for det velfærdssamfund. Så jeg synes faktisk, at være visionær, det er faktisk at sige, jamen så må vi gøre op med nogle af de ting, så må vi erkende, at verden har ændret sig, og så må vi indrette vores samfund efter det. Men jeg synes heller ikke, det er solidarisk, at dem, som kommer ud på arbejdsmarkedet fra de er 15, 16, 17, 18 år og har et hårdt arbejdsliv, skal vente til de er 65 eller 68 med pension. Det synes jeg heller ikke er solidarisk. Så jeg er enig, selvfølgelig skal vi skal kigge på både de unge og de ældre, og alle dem midt imellem også skal jo bidrage til det. Men den der med førtidspension er jo bare er lidt et søgt argument, fordi problemet er jo, at når du går på førtidspension, så er det fordi, du har et eller andet, vi kan se, eller vi kan stille en eller anden diagnose og sige, derfor kan du ikke arbejde. Men hvis man har arbejdet i 42, 43, 44 år, så kan man sagtens være nedslidt, uden at du kan se det på dig. Men jeg tænker, man kunne også vente om at sige, kunne man forestille sig, at vi har efterløn er en mulighed for dem, som fysisk eller psykisk er slidt, men overhovedet ikke kandiderer til at blive førtidspensionister, fordi det er en illusion at tro, man kan blive det, bare fordi man ikke er arbejdsduelig. Man skal være meget dårligere end det. Kunne man forestille sig, at vi kunne lave nogle ordninger, som passer til dem, som har brug for at gå på efterløn som 60, 62 eller 64-årige, men som ikke nødvendigvis er noget, vi alle sammen har. Ligesom man kan sige, men hvorfor skal vi egentlig have folkepension, når vi er 67? Kan man ikke lade være med at få grundbeløbet, hvis man nu gerne vil blive ved med at arbejde? Hvorfor skal vi have børnecheck, hvis vi er mange millionærer? Ham direktøren for Amagerbank, der lige har fået 18 millioner, hvorfor skal han have en børnecheck? Er det velfærd? Er det rimelig velfærd? Jamen, jeg synes også, så, at hvis man nu skal lave en reform, så bliver man også nødt til at tænke politikken anderledes, end man har gjort indtil videre. Med det her taltyranni, hvor det hele skal stilles op i ultimative tal. Det her går grænsen, altså gå ud og lave nogle mere kvalitativt funderede vurderinger, så man ser på, hvad har de enkelte mennesker at tilbyde. Og at vi har en systemtænkning i det offentlige lige nu, som er så vanvittig, med at alt at man bruger så meget tid på at skrive om, hvad man har gjort, i stedet for at fokusere på, hvad man kan gøre. Og der synes jeg, det der ligger en rigtig stor udfordring, i hvert fald i forhold til det politiske. Ja, det er jeg meget enig i. Det er jo faktisk også en dimension af det her, fordi vi bruger rigtig mange offentlige kroner på at måle og veje og dokumentere, og på at for eksempel udlicitering, altså kravet om,
Jeg tror, det er 30%, der skal være udliciteret til næste år eller næste år igen. Det betyder, at vi bruger vanvittigt mange ressourcer til transaktionsomkostninger, som overhovedet ikke kommer borgerne til gode, men som kun kommer medarbejdere og virksomheder til gode, fordi der er så meget rundgang og måling og vejning og alt muligt andet, som slet ikke kommer velfærd til gode i virkeligheden. Altså nu kender jeg også, jeg kender nogen, der er mange, der er gået på efterløn selvfølgelig, men jeg oplever også, at det kommer også af, at de oplever, at de arbejder et sted, hvor de ikke har noget at skulle have sagt, og hvor de er trætte af, at alting fungerer dårligt, og de skal bruge det meste af deres tid på andet end det, som de egentlig har lyst til at bruge deres tid på. Så jeg tror altså også, at den genvej til at få folk til at tage noget mere ansvar, er at give dem ansvaret, i stedet for at hele tiden at udvise mistillid og mistro. Fordi at det giver folk langt mere kvalitet i deres arbejdsliv, og det er altså der, at det er en af de helt store problematikker ligger i forhold til at holde folk på arbejdsmarkedet.